Jeg har valgt HF, fordi jeg har brug for en uddannelse for at komme videre i mit liv. Jeg følte, at jeg var nået til et sted, hvor jeg har behov for noget mere uddannelse. Så jeg har valgt VUC HF, fordi at, jeg ikke rigtig havde noget at lave, og jeg trængte til at sådan ligesom, få noget at rive i. Jeg gerne vil være pædagog. Om et år vil jeg gerne søge ind på pædagogseminariet og skal have de nødvendige HF-fag for at gøre det. Altså det betyder personligt rigtig meget for mig, fordi jeg også kommer fra et land, hvor kvinder ikke må gå i skole. Jeg kommer fra Iran. Så det betyder rigtig meget for mig, fordi det har jeg også i mine tanker. Jeg har en sport, jeg sådan halvt lever af, og et arbejde, jeg halvt lever af, men det kan jeg ikke blive ved med. Så skal jeg også have en uddannelse at falde tilbage på. Jeg troede, det var en voksen skole, altså hvor voksne over 25 kom. Ja, jeg havde fordom, fordi jeg var bange for især at begynde med nogle meget ældre mennesker end mig. Jeg synes, det lød lidt mere useriøst. Og jeg regnede måske med, at niveauet ville være meget lavt. Jeg havde fordom, det kunne være ældre mennesker, der var her, altså, eftersom det hedder voksen uddannelse. Ja, der er lidt unge og sådan. Jeg synes, at VUC virker som et sted, som har mangfoldighed og hvad hedder det, interesse for eleverne meget højt på dagsordenen. Og det synes jeg er meget sympatisk. Og så at det har også en høj faglighed selvfølgelig. Der er en virkelig god stemning her, både blandt kollegerne, men også blandt kursisterne. At man har folk med meget forskellige baggrund, så de er ikke så konforme og uniforme. Meget forskellige. Jeg synes, det er godt, at man bliver voksne mennesker, og det er folk, der er i rivende udvikling. Det er enormt spændende. Det er enormt spændende, at man starter med nogle elever, som bevæger sig rigtig meget i den tid, man har det. Jeg synes, det er rigtig fedt, at der er forskellige slags mennesker med vidt forskellige baggrunde, fordi det giver en varieret undervisning. Nu har jeg jo kun lige været her for dage, men og det er rigtig mange år siden, jeg var ude på skolen, så det synes jeg, det er fedt. Men på VUC har jeg fået nogle rigtig mange muligheder. Sidst jeg gik på VUC, der gik jeg på VUC med min farmor, og jeg har sådan ligesom på fornemmelsen, at det blev det samme. Men jeg synes, der er rigtig god aldersspredning, og generelt så synes jeg bare, at niveauet er rigtig højt i forhold til hvad jeg troede. Lærerne er engagerede, og vi vil tage rigtig godt imod, og de har sågar bygget helt nye lokaler til os. Det er super fedt. Jeg synes virkelig, at den her skole, den ser virkelig god ud. Jeg synes, det betyder meget. Jeg har fået en rigtig god klasse, og det er meget dejligt, især med den aldersopdeling, de har lavet med dem på min egen alder, og så ældre opad. Der er en stor glæde og en stor gejst blandt de mennesker, der går på skolen, så det synes jeg er fedt.